Ja, come on. Come on. Also. Hey, Anders. Jeg synes på, om du vil hjælpe mig med min opgave. Kan vi tage den efter time, hvis jeg har lidt travlt lige nu? Hey, Anders, jeg var faktisk ude at sejle i weekenden i båden. Var det? Ja. Var det? Ja. Var det? Ja, jeg har jo en bønder og film og sådan noget. Prøv at se her. Der er det, og så trækker vi sammen en storbror på venskab og sådan noget. Ja, ja. Fucking nice. Hvor mange heste har motoren? Jamen 60. Så det er ordentligt på det, ja. Men du var jo også ude at sejle med Claus deroppe. Ja, det var i Sverige, tror jeg, sidste uge. Der var vi ude at fiske. Ja. Anders, den her kæmpe tur, ikke? For vi tog jo bare to sygt. Kunne have fundet op selv? Altså, vi var begge to om det vis. Og I væltede ikke, eller noget? Og fik den ind, og det var bare... Og så tog de der med tre. Er der nogen, der ved, hvad det giver? Ja, Victor? 53. 66,66, det er rigtigt. Ja, det gør med dig og dig selv. Kan du så sige fodbold ud ørerne, Simon? Yes, undskyld, jeg kom sent. Jeg var lige kø til kaffemaskinen. Jeg ventede længe. Og i dag, der skal vi ind på biologi-team. Jeg har lagt, eller jeg har tillidt jer nogle prøver, som vi skal lave. Og jeg sidder bare heroppe, hvis jeg har brug for hjælp. Det kan godt være, at jeg lige går ned og henter noget kaffe på et tidspunkt. Men kan da tage jer bare her. Jeg skal bære om 2 minutter. Godmorgen, alle mine små passer. Ja, jeg vil, det er jo lang tid siden, jeg sidst har set jer. Jeg har jo lige været på et par dages ferie i Frankrig. Og jeg skulle lige sikre mig, at I stadig er den bedste klasse på skolen. Så har alle sagt godmorgen til hinanden? Ja. Ja. Og i dag, det bliver bare en super, super god dag. Først, så skal vi jo i vores lille program, der skal vi jo gå igennem, hvad har I lavet weekenden i dag? Ja, det er... Jeg har været sammen med femmandsgruppen. Ja, og de andre piger fra klassen, var de inviteret, eller? Nej. Ja, og så skal vi have færdiggjort vores kompendie om nogle gode kvinder i dag med vores fremlæggelser om de her noveller, og vi skal selvfølgelig starte med Silke. Og jeg vil gerne se et rigtig opmærksomt publikum i dag. Det er vigtigt at være uddannelsesparat, og jeg vil gerne se jer alle sammen tage noter, mens Silke hun... Hun forklarer om sin novelle. Det kan være, at I skal gennemgå det i gymnasiet. Det er jo mega fede noveller, så. Hallo, liebe Leute. Hvad laver I i dag? Vi laver fremlæggelser. Kan nogen gode kvinder? Kan jeg måske hjælpe dig? Charlotte, hvorfor må du komme herinde? Det er to meget forskellige ting. Nu er jeg voksen. Vi må ikke gå igennem jeres klasse. Charlotte, jeg er værste og venner med Karin. Hvordan var det i Paris? Ja, men det var så dejligt. Det var bare... Med familie. Ja, og din søde mand. Ja. Charlotte! Og de franske mænd. Ja, så er vi jo færdige for i dag. Og det er vigtigt, at der lige vil lade duksarbejde i dag. Det, altså, jeg var her hele dagen med Laura i går og tog resterne efter fransk. Og selv det... Altså... Du løber bare for duksarbejde hver gang, og det er simpelthen ikke okay. Du gør det resten af ugen, og sådan det. Hvad så, mig unger? Ja. Ja, jeg vil faktisk starte med i dag. Kan vi få alle de lysere ned i hjørnet? Tak. Det er fart på. Dernede, gerne. Jeg sidder hernede. Hvorfor? Ja, lidt hurtigere, tak. Hallo? Hallo? Hvorfor reagerer I ikke? Når man sender nogen ned i hjørnet, så skal I reagere. Det er segregation. Nå, nu skal vi ind og hygge lidt med Trump. Kan vi få Albert hernede? det går ikke. Vi tager den på computeren. Og nu så skal vi så snakke om Trump. Ja, og I må godt komme ned fra hjørnet nu, fordi der er tydeligvis ikke nogen, der har noget problem med, at vi opdeler. Ja, og måske jeg kom til sen. Jeg vil lige syne af ned på gangen. I ved godt, jeg ved ikke lige det, men ja. Vi skal repræsere i dag. Højtryk og lavtryk. Vi demonstrerer højtryk og lavtryk. Vi skal lige have et stort, stærkt dreng heroppe. Kom her, Victor. Yes. Hvad gør vi så? Hallo!
Se, du kender godt hende der, Anna. Du ikke. Det her, det er mit hus. Mit hus. Jeg har designet det der, det der, det der. Det er min gamle kæreste, det der. Kig, er det? Ja. Ej. Ej. Ja, find Clio Online frem. Vi skal have prøve nu. Yes, og I skal ind under undervisningsforløb på Clio Online, og så temaer, og så tage den, der hedder 9. C, afgangsprøve historie, side 1-2. Min lille baby. Og gå i gang med at lave prøven. Nej, I skal blive herinde. Og I må ikke arbejde sammen. Og Andrew Hans og Magnus og Simon kan I lige hurtigt komme herop, fordi vi skal lige snakke om, hvordan vi flækker de rundhøjsvin. I skal fandme ned med nakken. Yes. Vi ses 9. C.